Part 2 af første udstilling med Fine og Louise. Vi er i vognudstillingen, og her er nu gamle vogn. En rustvogn fra 1900. Ja, den er faktisk... Hey, jeg tror, det er sådan en, der var døde mennesker i, for det der ligner. Ja. Der er også et koster på. Den er flot. Okay. Port forsamlingsgården. Det er ligesom 1800-tallet. Prøv at filme den her port. Det er en forsamling. Det er en port ind til forsamlingsgården. Så. Har meget mere lys her. Jamen, vi er i gang med at filme til YouTube. lægger I det på YouTube. Ja. Kaner til jul. Det er en kane. Og en Fra omkring 1900-tallet. og en firevogn. Hvad? Og så er der sådan en Det er her. en kane fra omkring 1900-tallet. Og så ser vi lige den her mega seje dims. Her. Det er faktisk reklame. Den er faktisk nice indeni. Ej, hvor cool. Og der var den der port der. Og sådan en, og sådan en, og sådan en. Det er skærkiste. Den bagfra, og en vogn bagfra. Kane. Og ja, en kane, og det er en vogn bagfra. Og barnevognen. Og gammel barnevogn. Wow, den er faktisk flot. Ej, det er ej. Den er lidt sød, den der, hvis den var ny og mere normal. Jeg kan godt lide den der. Hvis Ja, den var er sød. Men jeg tror, den vil være lavet. det er barnevogn. Fra 1900, ja. Og seletøj til heste. Og en eller anden vægtdims, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke. Vogne Nej, det er igen. vandafleder. Vandafleder, så. Nej, den der dims. Nå, den der, ja. Der er nogle flere Genstande må ikke nogle berøres. vogne. Nu er der også lige meget. Dimser. Værktøj. Julenøgle. Vogntrin. Kommer ind, den har jeg jo. Hvad er det? Der var lidt kæst, der var de her med lidt. Der står ikke noget Men skilt de om, hvad gik i det er. stykker. Men de har hold i dem her, der er derude på banken nu. De her holder ikke. Har de det? Her ved øjnene. En løv. Det føles mærkeligt. Og et skib. Eller en sejlbåd. Og en dims til at holde kanoner. Louise! Vogn igen. Jeg tror faktisk, det var ret moderne dengang. En vogn til et skib. Skib. Jeg ved ikke, hvordan det ser op. Fordi jeg kan ikke se noget. Så. Nej, der er bare en kæmpe pinde. Godt. Vi er ikke gode til det her. En græsslåmaskine, tror jeg. Den er faktisk ret sej. Nej. Skib. Den her dims, og den dims, og den dims, og den dims. Og en til kagen. Og den er fed. Det er en ponyvogn. Aha, det er nok, der skulle nok være ponyer foran, der trækker ind. Ja. Den her, den er nice. Altså bedre sagt en hestevogn. Wow. Det er en rigtig hestevogn. Så er det en, det er sådan en rigtig drab, ikke? Den er faktisk holdt godt. Meget flot. Yeah. Prøv at se. Den holder ekstremt godt. Det er kørestol. Den er fra Jørgen. Jo, 1950. Der var lang tid til, jeg blev født nu. Jeg skal lige se den forfra. Der er trods alt kæde på. De første var der ingen kæde på det. Der gjorde man sådan noget med benene. Nederen. Og så fandt man bagefter væltepæderen. Okay. Det er det der med det gigantiske hjul. Se den meget, se det meget mærkeligt. Vi går videre. Den er væltepæderen. Det var den første. Den er mærkelig, den her. En kane. Den ser rigtig dejlig ud. Og en fjedervogn igen med en pisk til. Og en fjedervogn bag. En fjedervogn igen. En postvogn. Hvad fanden er det? Ej, hvor sejt. Og en trækvogn. Det ligner lidt dem, vi har i dag, bare lidt mere Ja. normalt. Den nye Ja. scene. Den er flot. Prøv at komme og se det her. Hey, Mogens. Sygeborg. Sygeborg. Ej, hvor fedt. Ja,
bare være tung. Det er sådan, det kan syg med ind i. Prøv at tænke, de skal virkelig ikke smittes nogen. Sig mig, har du pest? Oh my god. Ja, Det er i hvert fald blevet brugt meget, men lidt blod og sådan noget. Der er det er lidt nok blod, ja. Det er nok blod. Skal han Er der hoste blod? lidt? Ej, hvor sejt. Jeg er mærkelig. Du er helt vildt mærkelig. Jeg synes, den anden derovre, den er mest flot. Den er med det hvide der. Min Den er søster altså havde også en fin. kane. Jeg kan godt have Og sådan jeg en. har prøvet at købe hendes kane i Egesborg. Det var meget sjældent, der var vejr til det, men en gang imellem, så var det meget sne, de kunne købe kane. Det er mine 2 heste. Havde din søster hest? Jeg havde 2 heste. Heldig Jeg elsker orm. hest. Og så havde hun sådan en kane. Jagtvogn. Det var, hendes kane var meget større. Hey, det er en jagtvogn. Det var en rigtig stor, man skulle sådan En stå jagtvogn? mere som den der over. Prøv at se en jagtvogn. Stadigvæk. Ej, der er stjerner på den der. Jagtvogn. Hvorfor hedder det en jagtvogn, Mogens? Hvad var det? Det er en Jagtvogn. jagtvogn. Det er fordi, man kørte på jagt i den. Hvordan fanden? Det Undskyld. forstår jeg ikke. Noget herskab på jagt, så tog jagtvognen. Jamen, det er da mærkeligt. Vil det så ikke bare være let at gå? Du må ikke røre ved det. Okay, så se. Håndkværn. Sejt. Hvad er en håndkværn? Håndkværn. Er det Men ikke da ligesom til at en morter? kværne. Er det ikke ligesom en morter bare ikke store? Jo, det er det, hvor det så har været korn, man har kværnet til at lave brød af. Og jeg kan da huske, det er helt færdigt, man ser noget. Var det sådan en, hun Jeg havde? kan huske sådan en vogn her, fiskehandlen i Frederikshavn her, de kørte rundt i døren sådan her, i min barndom. Så er der fisk hernede i. Så man sikkert lugt helt vildt. Ja, det gjorde det. Så kommer man bare der. Man ved bare, hvornår den der kan kommer. Man kan bare lukke den. Der står lige så fint Fiskergade 16 her. Jeg så det. Fiskergade 16. Men det kan nok LP Sur. Nå, okay. LP Sur, ja. Jeg ved så ikke, om jeg har været brugt. Okay, prøv at se, der er stjerner på. Meget fine detaljer. Jeg ved, nej, det kan I så ikke se. Stars. Da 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 da. Er det en brandbil? Brandbilen. Interessant brandbil. Jeg siger sgu ikke ret meget Øj. ild til vel for mig på slugten af det vand, man havde med. Og her, det er også en brandbil. Der havde man dog noget mere vand med. Ja, Ja. det kunne være, det var til de små, og den til den store. Altså, jeg er virkelig glad for de brandbiler. Men det vi skal har da være i dag. nede og stå og Ikke pumpe har alt det sådan- der vand hele Sådan en, tiden. der pumpe kun. Har du ikke fryser du ikke? Louise? Jo. Ja. Har du Helvede til. Er du gået herud i det springsmål? Nej, men jeg har en jagtvogn. En skovl og en grib. Og en tørklæde. Og hvad er det her så? Det er en motor, hvad står der? Motor, ja. Ja. Stationær Motor fra- International Harvester USA. Oh! USA. Ja, den trak en kværn, som man kunne... den er altså lidt mere moderne end den der stenkværn. Jeg tror også, det må være vildt tung, faktisk. Ja! Det er sikkert også en motor. Vi kommer nu. Cykel. Vi går ind i mosningsbevægelsen igen. Det var alt for denne gang. Man havde jo ikke køleskab, så man skulle opbevare kød. Og Vi får lige lidt mere. mere. Så lavede man vand her i, og så salt. Og så saltede man kødet. Så kunne det holde sig. Okay. Jeg har lært det, at hvis det er, man ikke har køleskab, så graver man et hul, og så smider man eksempel dåser dernede i. Det er det, vi gør på lejr. Okay, det var alt for den her gang. Det var slutningen for det. Vi har vist jer sådan set det hele, undtaget et lille, eller et skib, noget. Ja, ja. Et skib i lige den retning, et eller andet. Et fra lang tid siden, 99. 1163. 900 år gammel. Ja. Vi ses. Det var alt for i dag. Hej hej. Bye bye.